meningen, vi skal følge det der? Jo, det tror jeg nok. Hvis vi kan, altså. Ja. Kan det lige? Skal der have tonen? Ja. Hør mine venner, hør nu engang, hvad jeg har fået i sinder. Jeg vil få et at synge en... Ja, det var fint. Ja, nu griner vi lige færdigt. Ja, ja. Jeg tror, jeg har den. Men husk nu på hele tiden, det er hverken Caruso eller Gigli, I skal høre. Det er bare en Montreux Gigli, kært minder. Husk på det. Der var det. Ja. Hør mine venner, hør nu engang, hvad jeg har fået i sinder. Jeg vil få et at synge en sang, den er om kærteminder. Derfor den leve skal i vort minde stedse den by. I tanken og trine den ligger ned, hvor den kan man finde. Længe leve kærteminder. Kerteminde, lille dansk, ja meget dansk købstad på Nordøstfyn, lejret omkring Kertinge Nords udløb i Storebælt, som er havet for Kerteminderne. Det er en gammel fiskerby, og stejlepladsen, hvor garnene gøres rene, ligger helt ud til stranden. Kerteminde er et populært badested for odenseanerne, og i sæsonen fordobles byens indbyggertal fra 5 til 10.000. Og turisme er blevet et hovederhverv, navnlig efter at man, som i så mange andre danske kystbyer, har fået en stor marina, altså det som i gamle dage, for en halv snes år siden, hed en lystbådehavn. Ikke mindst mange tyskere kommer i dag sejlende til Kerteminde. Lillestranden ved Kertinge Nords udløb med fiskehuse og haver helt ned til vandet er et levn fra tiden før velstandseksplosionen. Fra en tid, da folk stort set levede og arbejdede samme sted og ikke bevægede sig så meget omkring, i hvert fald ikke på landjorden, og da haver var noget, man dyrkede grøntsager i for at klare dagen og vejen. Længere op i byen finder vi gamle købmandsgårde, som Musesgård. Det er Peter Klokker, som her står og maler den. Peter Klokker synes, man river for meget ned af det gamle, af det han holder af, også i Kerteminde. Og selvom de fleste af de små, lave, sammenbyggede huse i sig selv ikke er arkitektoniske mesterværker, står de dog tilsammen i al deres undselighed og demonstrerer for en ny tid med dens anmassende betonblokke og vindomsuste gadegennembrud, hvad det så moderne begreb miljø egentlig er for noget. Men selvfølgelig er det romantik at tro, at vi alle kan bo i det lille bondehus eller det lave, hyggelige købstadshus. Det svarede til en anden tid med mindre velstand og med sine egne problemer, som vi måske meget nemt i dag ser bort fra. Men derfor kan man jo godt føle, at nogle kvaliteter er gået tabt undervejs i en udvikling mod større enheder og mere tempo
både på jobbet og i fritiden. Og man kan godt komme til at tænke på, hvad det er og hvem det er, som har bestemt denne udvikling for Kerteminde, for Danmark, for en selv. Det kan man godt stå og tænke på sådan en sensommerfredag i 1976 på torvet i Kerteminde. Hvordan ser det ud med flamkål? Er de 4 år 5. betale? Ja, man kan betale. For 50 øre stykke for mig på. Hvor stor er de så? 4 kroner. Ja, det er ikke, de mangler billeder. 4 år 5. Skis med dyr, hva'? Jamen, det er det. Har du ikke lige noget? Ja. Det synes nærmest Så må du tage, hvor en vil af det. Helt bredt. Vi tog til Kerteminde for at opleve den årlige store havnefest, hvor man, som i så mange andre danske byer, konsumerer en gevaldig masse bajere til fordel for sporten og ungdommen, men også for at følge hverdagen i et stykke Danmark i forandring, opleve nogle stemninger på et tidspunkt, da der synes at få faste værdier og holdepunkter i en nation i tvivl med sig selv. Kerteminde by med de røde tages, ikke noget røv. I har jo set kustallen dernede i røvhuset, ikke? Men der er en ting, jeg kan garantere jer. I dag bliver det byen med de røde næser. Og så synes jeg, I alle sammen skal være med på den første, og I kan steppe, og I kan klappe, og I kan hoppe, og I kan mimre med på min Amanda. Er I med på den? Kom så. Lehmann er 78 år og gammel fisker. Hvad kunne du tænke dig at vide? Ja, sådan en by som Kerteminde, hvad er den særpræg? Hvad er det, der gør den til noget særligt?
Ja, det er jo nok fiskeriet. Det kan blive en fiskeriet. Og det har jo taget en forfærdelig udvikling i min tid. Og det er stadig på toppen med fiskeriet. Men så må jeg det til at sige, at store supermarkeder, store butikker, handel der, så kommer der vel i anden omgang. Og så kommer jo så marinaen, og der er jo en udvikling i gang, så vi kan snart følge med. Men det går jo godt, ser det ud til. Men det er ligesom alting er ved at blive for stort, synes jeg. Ja, det synes jeg, det er. Vi kan snart følge med. Vi eller kan følge med. Man minder på, det de må holde op, de kan det. Det er dem, der sælger, det er dem, der kan følge med. De sælger, det er de nødt til. Der er snart mange af dem, både på Lindø og på Torbylejen. Ja, kan følge med. Og det skal nok vise sig, for når krybben er tom, så er det så rent. Det, der gav det sidste uhyggelige slag der, det var oliestigningen. Det var et islam prik på udviklingen. Så frygteligt. Der er mange, der, som du siger, der måtte gå på Lindø eller på andre fabrikker. Ja. Vil du selv have brugt dig om det? Nej, jeg har sgu levet lykkelig skøn. Jeg har levet fattig alle dage. Men gemytlig, jeg skulle tage den fra den gemytlige side, og så tage den der i gang. Og så var vi heldige og fik hus og hjem i 10. Der ikke for 44 år siden, der kunne købe sådan et hus for 4.000 kroner. For havde det været i dag, så jeg skulle ingen hus på. Det kan jeg fortælle dig, det her. Og 4 børn, de er fra hånden, og de har det godt. Ja, men jeg har noget at fortryde på. Det er en skidt. Ikke spor. Kommer der ind og generer os? Ja. Ja, så er det store havneshow med masser af moderne teknologi i gang. Med demonstration af helikopterredningstjeneste, vandskiløb, faldskærmsudspring og et gammeldags dystløb med den lokale viceborgmester Robert Rasmussen og folketingsmand Mogens Vogt. Selveste Mogens Vogt. Lehmann, der er mange, der er utilfredse med udviklingen i dag. Nej, må der er. De gamle kan da ved det kan jeg da tænke mig. De skulle have det til så mange penge, som de får nu. Nej, det kan jeg tænke mig. Der er bare et, vi skal passe på, det er, at vi skal have huslejen betalt, og så skal vi skylde noget, så har vi et godt.
Men det er... Nu kommer vi dernede fra... Vi har jo aldrig, har jeg nær sagt, i vores bedste tid tjent nogle penge, og der var jo ingen at tjene. Så ja, kan den se, at folk har det godt, hvis de vil sætte stævne eller evne, altså. Ja. Det må vel nok sige, at dem, der stod i den store by, der bor der, og lige så de skal ud af døren, så skal der op med pengepunkt til færdsel. De får måske et for meget. Og så hvem der siger med dyre huslag. Det kan godt være, at der er et sjak, som får lidt nok. Det kan da godt være. Bækker, I skal til at ud og fiske nu her. Hvor skal I hen af? Vi skal sønder efter mod Langeland. Og hvad regner I med at fange? Tja, det er op og ned. Hvis der ikke er vandmænd og sådan noget, så kan der godt blive lidt. Hvad er det, I går efter? Torsk. Hvor mange kilo skal I have, for at det ligesom er hjemme? Ja, med de priser, der skal vi have omkring ved 1000 pund eller 1500 pund torsk eller sådan noget for dig. Held og lykke med det. Vi prøver at se i morgen, hvordan det så er gået, ikke? God tur. Det er god, tak. Jeg vil jo lige godt gøre mig ondt af, der er jo ikke kan kravle op her mere. Men hvad? Der er vel nogle år endnu. Folk de bliver jo snart 90 med natten, så det går nok. Ja, der er nogle år endnu, Peter. Ja. Fik I det parti det år? Ja. Det var en byggrund. Et gammelt saltværk, der lå over. Jeg kan huske som barn, vi blev sendt over, nu slag gris om vinteren. Det gør vi jo dengang.
Gå og hente en spand saltlag for 25 øre. Ikke? Så sælger købmanden Milan Drejen, han sælger hele grunden. Hold dig fast, 600.000 fik han for den grund der. Og så er der en rigmand i Åben, der bygger det kompleks der. Jeg tror nok, lejligheden koster et par tusind kroner styk om måneden. Så det er jo et for småt, men det gør heller ikke noget. Det ser godt ud. Man kan godt gå og frygte, at andre dele af det gamle Kerteminde, for eksempel Lillestranden, skal blive købt op af folk udefra på jagt efter et miljø. Der er bare 20 km kørsel til Odense, så man kan sagtens bo i Kerteminde og arbejde i Odense. Mange gør det allerede, og sovebyen lurer lige om hjørnet, og dermed et farvel til den gamle sammenhæng mellem arbejde og bolig. Mange i byen er bange for denne udvikling, ønsker hverken at Kerteminde skal blive soveby eller turistsupermarked, og frygten kom stærkt og voldsomt frem, da byrådet gav frit lejde til en Odense-arkitekt med et projekt for ejerlejligheder på areal ved siden af marinaen. Kerteminderne ville ikke have sådan noget Mallorca-byggeri, som man sagde, og på et borgermøde blev projektet totalt skudt i sænk. Ikke mindst af den nydannede bevaringsforening, som fik en fantastisk tilslutning, og alle i byrådet sagde hurtigt fra over for projektet. Jeppe Larsen har været med til at starte bevaringsforeningen. Han er uddannet maskinarbejder, men nu kunstmaler ligesom morfaren Johannes Larsen, og finder mange af sine motiver fra sin sejlbåd. Han siger: Det er ved at gå op for folk, at der sker en masse ting, som med tiden vil blive... det vil totalt ændre og ødelægge det miljø, som man holder af, hvis man har boet i sådan en by i en årrække. Og for mit vedkommende er født der, så vil man gerne bibeholde det, man forstår ved byen. Og de mennesker, der ville komme til at bo i de boligkarrierer, det kunne man jo finde ud af på priserne, at det ville totalt ændre. Det vil andre mennesker, der vil komme. Folk udefra? Folk udefra, muligvis. Også uden udlændinge. Og... Er I meget bange for folk udefra? Nej, men en lille by, altså Kerteminde Kommune har 11.000 indbyggere, men selve Kerteminde by, købstaden, har kun knap 5.000. Og hvis man får 5 store boligkarrierer, men jeg tror, der var 140 lejligheder i, så vil det blive en befolkningstilvækst, som vil være en speciel kategori af mennesker. Og desuden så har man jo allerede i 37, tror jeg det var, fandt man ud af at frede Danmarks kystlinjer. Og så virker det jo ret mærkeligt, at man vil pludselig bygge 8 meter fra kajen, fordi man, som det var tilfældet her, ligesom fik foræret et stykke land. Ja, at bygge noget på 3 etager på det sted, det synes jeg i hvert fald er helt vanvittigt. Det vil jo svare til, at man lå et teater eller biografgulv skråne den modsatte vej, og så solgte den første række til dem, der har råd til at betale det. Og det virker jo temmelig vanvittigt, ikke? Nu bliver bevaringsforeningen er ligesom født af alt det her. Hvad skal den... Kan man bevare denne idyl med de røde tage i Kerteminde? Og er det noget, man skal bevare? Ja, det synes jeg, man skal. Men det er jo selvfølgelig også et spørgsmål om, hvordan man bevarer det, for man skal jo ikke prøve at lave det til et museum. Men jeg synes, at netop nu har man både råd og muligheder for at al den industrialisering gør, at man kan lave omfartsveje, og man kan lave større byggeri uden for bykernen, sådan så man bevarer det egentlige, altså det udseende af selve byen. Og det har man sådan set også forståelse for i kommunen, men de mennesker, som sidder i kommunalbestyrelsen, som det hedder, de har for det første midlerne, eller kan bruge dem i hvert fald, og de har magten til at lave på meget kort tid store ødelæggelser. Også fordi det tager ikke lang tid i dag at enten bygge en stor grim boligblok, eller rive noget ned. Og der er det vigtigt, at der ser nogle mennesker, som ligesom kan bremse det foretagende. Man har i mange år sagt, at man kan ikke stride imod udviklingen, men og det skal man måske heller ikke, men man kan jo godt planlægge den og styre den.
Krejns og slot jeg i Kina så, i Kina så, i Kina så, med høje templer og drager på, det syn jeg aldrig kan glemme. Jeg så paladser som sank i grus, med høje templer og orgelbrus, men ingen var som det gamle hus, med bindingsværker derhjemme. Men ingen var som det gamle hus, med bindingsværker derhjemme. En sømands mor må derhjemme gå, derhjemme gå, derhjemme gå, mens han derude hun tænker på sin dreng hun aldrig kan glemme. Så mange mor har jeg set på jord, fra Grønlands kyster til Singapore, men ingen var som min egen mor i fiskerhytten derhjemme. Men ingen var som den gamle mor i fiskerhytten derhjemme. Tak. Tak, bror. Havet, havnen og fiskeriet betyder mindre for Kerteminde end før. Det er stadigvæk vigtige bestanddele i byens sjæl, den særpræg, men rent økonomisk har der været stagnation. Der var nogle gode efterkrigsår, mange fik nye kuttere, fiskede på livet løs til gode priser. Det gik ud over fiskebestanden, og da omkostningerne for nogle år siden steg, uden at priserne fulgte med, faldt en del fra og måtte tage arbejde i industrien. En halv snes kuttere blev lagt op, men der er stadigvæk 30 stykker tilbage, og for nogle er det mere en livsform end et erhverv. Der er ingen, der foran lige føen af det. Jeg er fiske, men har vi det godt nok, Jesper? Jo, ja, at jeg har nu aldrig fortrudt det, selvom der har været sådan lidt sløj tider i mellemtiden. Men så en dag så er det sløjt, og så en anden dag så er det B igen, og så når det om, så er det ligesom alle andre. Ja. Men altså, selvfølgelig er det B at gå med en fagforeningsborg i lommen, det er lettere jo. Men det ligger jo til os. Og så er det frit at være for varet, ikke sådan, uden naturen. Så når vi kommer ind på et værsted og står, jeg kan være over en halv time, så skal jeg igen ud i luften, ikke? Så hvem der nu er, det er helt derinde bunden. Det kunne jeg slet tænke mig. Og så tænker jeg, for det der så en, der tjener mandpenge, det hører jeg slet efter. Det er jeg ligeglad med, bare at jeg lige kan få føden. Og det har jo da kunne alle tider. Nu skal jeg jo snart til at holde op. For nu har jo der aldrig manglet noget, jo. Nej. Men det er for, at der er mange fiskere, der tjener mange flere penge, jo. Så skal du over på vestkysten, og de stiger. Men hvis de så drikker dem op, så er det jo vi er, jo. Så er vi lige vidt. Det er for jer fisker. Fisker du stadigvæk lidt? Men jeg er sådan lige til husbehov. Sådan vi kan få i rejse, sætter i gang om ugen og sådan. Altså, er jeg helt dårligt. Ja. Hvornår startede du? Ja, jeg begyndte at komme med ud og fiske sild med drivgarn om efteråret. Det var da jeg var 9 år, der så var de 13. Der blev de talt op i år lige nu. Var det hårdt? Ja, det kan jeg godt sige, det var hårdt. Ja, det er sådan jo... Ja, for når talte du om aftenen, det var sådan sildvejr, det skal jeg ved rådsvejr. Når jeg kom ud for havnen, så klædte de mig i olie, og så, altså, ja, vi opførte det. Sådan set jo den sang, der ikke vi var nærmest. Og så gik vi ikke i skole. Der vi havde fri, der var der en hel september og lidt af august. Der kom vi slet i skole. Det var sådan en tradition, at drengene gik ikke i skole i dagtid. Har man det bedre i dag så? Ja, det har de jo sådan set jo. Men om de er mere tilfredse, det ved jeg ikke. For der er gang, hvor folk er tilfredse med det, de har. Da vi var unge, det over fiskerne ikke tjent noget, det var isvinter. Der kunne det mærkes over hele byen.
dag der er der så mange fabrikker, at der betyder fiskeriet ikke noget altså for at eksistere, for byens vedkommende. Men det er klart, at... For der ligger lige godt. Det hører sig til i havnen, han nu det er fra gammel tid ikke. Men der kunne sagtens klare sig uden fiskerne. Men det vil være en helt anden by. Ja, Så faldt det væk. Klart. Så faldt det væk, jo. Så var det så godt mere med det. Det kunne jo være en dag, at du var nødt til at gå på fabrik. Vil du så gøre det? Nej, det kommer jeg altså til. Ja, så skal det blive sådan, jeg kan tolle ved vand med mine fingre, sådan noget for ellers vil jeg regne med, at jeg altid kan tjene føden. Det kan jeg jo. Ellers må jeg indskrække mig, jo. Ikke? Jeg vil så med på fabrik. Det vil jeg så. Så skal jeg blive syg, så når jeg kan arbejde i varet, altså. Ja, så kan du få... Ja, de fisker, der er op, de kan nok tjene føden. Det er de kun altid, det kan de nu. Sløjer bliver det aldrig, det tror jeg altid. Så kommer træner der noget andet ind, ikke? Nu kommer fagforeningen med sådan de unge fiskere, de kan krydse ved de der uger fiske. Så kommer der noget andet, der hjælper. Krydse, de kan få understøttelse? Ja. De ikke er uger fisk, der kan de gå og få understøttelse, så det hjælper også mig. Det kan vi ikke få, altså, nu vi er så gamle, men det kan de unge. Så efterhånden, så hjælper det også fiskeriet. Så det holder aldrig op. Det gør det altså ikke. Heller ikke Kerteminde? Nej, det er slet ikke Kerteminde. For sgu det. Come on, please. Ja, som fisker Peter Axelsen sagde, så betyder industrien meget for Kerteminde i dag. Her hos Torup, der med 500 ansatte er den største virksomhed i selve Kerteminde, fremstiller man landbrugsmaskiner. Jernstøberiet er en af Kertemindes ældste industrivirksomheder. Der er 120 ansatte, og man laver blandt andet centralvarmekedler og pumpehuse. I Folkehuset søger en meget aktiv gruppe af Kertemindes borgere at fremme det, de kalder folkekulturen, at skabe en levende debat, blandt andet om miljøproblemer i byer på arbejdsplads. Jeg synes også, det er mægtig rart at bo her i Kerteminde Kommune, fordi den byder altså på en virkelig god natur og en god omgivelser og den slags, men man skal jo også hele tiden altså være opmærksom på, hvad der i virkeligheden sker, ikke også? Hvad sker der på den anden side af fabriksmuren? Hvad sker der nede på med støberiet?
hvad putter landbruget i jorden og i fødevarene. Og alle den slags ting der, det må vi hele tiden være opmærksom på. Fordi de kræfter, som ligesom skaber udviklingen, altså det er dels befolkningen ved deres kryds, men det er altså også nogle strukturer og nogle økonomiske sammenhænge, som vi egentlig, som almindelige mennesker, ikke har ret meget indflydelse på. Hvorfor bliver der så drukket så helt ustyrligt meget her, ikke alene ved havnefest, men også de andre byfester i Kerteminde? Jeg tror egentlig ikke, der bliver drukket så utrolig meget mere ved de byfester, end der gør andre steder i landet. Men altså, havnefesten er jo fantastisk attraktion for Kerteminde. Og det er jo selvfølgelig klart, at det er en hel masse ting, som er sparet sammen et helt år igennem, som bliver sluppet løs ved den havnefest. Og, altså, den varer simpelthen i det der halvandet døgn, ikke? Og det er uafbrudt, ganske simpelthen. Selvom kroerne lukker klokken 1, så er der havnefest alligevel. Og det er selvfølgelig, fordi folk har samlet nogle ting sammen, som de skal have udløsning for. Og det kan man åbenbart udmærke på ved at drikke bajer. Ja, jeg synes altså også, at sådan nogle store byfester efterhånden, de udvikler sig til sådan en, eller ikke også, men det synes jeg, at de udvikler sig til sådan en hyldest til kong alkohol, ikke også? Altså, man ligesom skal bedøves på en eller anden måde for at kunne fungere sammen i større grupper. Altså, det er lidt trist, men det vender sig vel nok på et eller andet tidspunkt. Hvor man sådan kan begynde at tale om nogle væsentlige ting, altså uden at skulle være bedøvet for det. Ikke? Den virksomhed, som beskæftiger flest kertemindere, ligger faktisk uden for kommunens grænser, nemlig AP Møllers Lindøværft ved Odense Fjord i Munkebo Kommune. Man regner med, at 700-800 mennesker fra Kerteminde arbejder på Lindø, som derfor er helt afgørende for beskæftigelsen i området. Der finder vi også en del af de fiskere, som har måttet lægge op og er blevet lønmodtagere. Vi talte med 2 tidligere fiskere om, hvordan det var at vende sig til et job i industrien. 30 år ved fiskeri, dem smiger man jo ikke væk sådan lige. Der hænger jo noget væk. Og som siger, så længe vi er tilbage, men det her med det frie erhverv, som du snakker om, det forsvinder jo, når vi skal til at have helt døgn rundt for at få det til at svare ind. Og det er jo lyst, der driver verden. Og hvis den forsvinder, så er det sket. Og det gjorde den for dig? Ja, lige pludselig. Men du har stadigvæk båden liggende herhenne, så du håber vel? Ja, jeg håber jo stadigvæk på, at lysten skulle komme igen. Og det kan man kun gøre, hvis de festpriser, de kan blive noget bedre. For priserne, som der var en, der snakkede om, har kunne finde på sine afregninger for 20 år tilbage. Og sammenligne med i dag. Og så vil jeg tænke på, hvad udgiften er i stedet siden. Så er det svært. Preben, vil du tilbage til fiskeriet? Nej, ikke ret gerne da. Det vil jeg altså ikke. Jeg har fisket kun i 22 år, hvor jeg har været oppe på savværket først. Jeg kom først ud og fiske, da jeg var i tjenesten. Og det var jeg 47, jeg først begyndte at fiske. Du fik nok med de 22 år? Ja, det gjorde jeg. Og så om vinteren, der har jeg nogle frygtelige fingre. Jeg har slået mange af mine fingre der. Jeg kan ikke holde varmen i dem. Sådan til at rense torsk og sådan. Jeg kunne godt komme hjem om aftenen der, når vi havde været ude, og der var frostvejr. Og fingrene, de var helt stive, de var ikke til at få liv i igen. Det var altså kulden. Det kunne jeg ikke holde til sidst. Så må jeg hellere stoppe på den måde der. Nej, der skal jo godt helbred til. For når vi nu ser ens egen kammerater op igennem årene, det er, at de har haft op til flere blodpropper i en ung alder. Og mavesår og dårlig ryg. Men det er jo fordi, at det skal køre på den måde, som det gør. Er der slet ikke noget, I synes, der har været ubehageligt ved at skulle gå ind på sådan en tilværelse på en industrivirksomhed? Nej, det synes jeg ikke. Ja, det vil jeg heller ikke sige, for altså, vi arbejder med skiver, vi er med ude at sejle en gang imellem også. Vi er med på prøveturen, det er også, når vi er ude med de store afleverer der. Så det er sådan set, vi arbejder med noget, det vi arbejder med før her noget, sådan altså, i en vis grad jo. Vi har teknikken til vandet, det er også på den måde der. Ja, det er mig at sige. Det skal være noget med vand. Og så er der ingen spekulationer. Pengene, de kommer ved 14. dag. Af sig selv.
Det er det bedste. Ja, med fiskeri, der er trods alt spekulationer. Når det falder i med dårligt vejr, vi ikke kan komme på havet. Isvinter for eksempel. Der skal penge til alligevel. Og jeg kunne jo godt lige at vide, hvordan det vil se ud i dag, hvis jeg fik 2 eller 3 måneders isvinter, som vi har haft før. Hvor mange der kunne tage det. Hvad tid møder jeg om morgenen? Ja, i øjeblikket møder først kl. 7 og kører her hjemmefra kl. 6. Jeg kører gerne i bil, jeg kører på knallerten. Jamen, det kan da ikke tage så lang tid at komme til Lindø. Nej, så er 20 minutter. Så kommer I jo 40 minutter for tiden. Ja, så sætter vi og snakker op og får en 2 kaffe. Det er det bedste. Men nu skal jeg lige godt give jer en lille mentalretstue. Og jeg kan fortælle jer, jeg lærte det af min gamle far. Har nået ikke at blive 93, til nu stille, når jeg snakker på dig. Du kan få ordet med her. Nå, har nået ikke at blive 93, har nået at komme herom i 2 måneder. Det var som jeg selv ville. Og det var nu en skam for at nå sig og fik sig en kæreste på de 2 måneder. Det gjorde jeg, og jeg kom om i aften. Jeg kom jo altså ved aften, og så siger William, vil du her sige min forlovede? Så siger jeg, jo, siger, det vil jeg da godt fatte, sagde jeg. Så siger jeg, hvad er nu det, du hitter på? Ja, men vi laver Jean Kaffe til mig og sådan noget. Jeg ved med fint, sagde jeg. Og jeg kommer, og I skal også få at vide, hvem hun var. Og jeg håber, hun lever endnu, altså. Det var fru Egelund op fra, du ved, Sibirien. En nylig dame for resten. Og jeg tænkte med endlivning nu. Nå, men hun var en nylig dame, for han ikke ved at sove der. Sådan gik der altså til. Og så en dag gamle har nået at dø, forstår du. Der gik så de 2 måneder, der var her, så må der så lige godt sige farvel jo. Men har jo også, når Barbie når 93, så må du godt sige farvel. Så har William, kan du huske Lindevæver? Ja, fatter, sagde jeg, vi skal huske det. Jeg husker nok ikke det hele, sagde jeg, men jeg har noget af det. Det er kun lige sådan en strofe, men I skal få den. En Lindevævers kone skulle bære pandekær. Og ungerne skreg om en pandekær tyk. Lindevæver, han er en rigtig flittig mand. Er flasken der tager 16 gram. Altså, der er ikke mere, jeg tror, der er var mere. Kender du det, at se fortvivlet på en telefon, der ikke ringer? Kender du det, at fylde dit tomme hus helt op med musik? Kender du så at vågne op i tomheden, føle den voldsomme smerte, ingen hvidkitlet kan befri dig for? Kender du det, at blodet bruser i dit skød? Dæmningen holder ikke, følgen af død og udslettelse, håbet den redningsflåde, du vugger på. Sådan skriver Ragnhild Skourup i en digtsamling om den enlige midaldrende kvindes problemer. Ragnhild Skourup er uddannet som kranfører på Lindøværftet. Min generation er glemt. Nu er jeg snart 53 år, ikke? Altså, da jeg var barn og ung, der blev der presset sådan et eller andet ned over hovedet på mig, ikke? Sådan en madautoritær opdragelse, ikke? Der blev ikke snakket om nogen verdens ting. Det var altså bare, at man skulle løse træk, gøre, hvad der blev sagt, osv. osv. Så blev jeg gift, og jeg fik børn, og så videre, og så videre. Og det var da klart, sådan skulle det bare være. Det havde jeg altså bare fået at vide, og jeg skænkede ikke en tanke. Så efterhånden, som mine børn blev store, og jeg mødte deres problemer, så fik jeg dem presset ned over hovedet. Og så er det altså bare sådan, så man står simpelthen vandret i luften for at prøve på at forstå sine børn, uden at få respons fra deres side. Og det synes jeg altså er forkert. Så jeg har altså sat mig nej, ikke sat mig, men altså imellem snakket med mine børn om det, og sagt, okay, jeg gør, hvad jeg kan for at forstå jer, men så må I den onde linje også prøve på at forstå mig, for jeg er et menneske ligesom I. Og jeg vil ikke have, at I
sådan betragter mig som mor, det er sådan noget deroppe. Mor er et ganske almindeligt menneske, ligesom alle andre mennesker. Mor har længsler og drømme og sorger og bekymringer, ligesom alle andre mennesker, ikke? Og så synes jeg altså bare, at det er så forfærdeligt svært. At på den ene side, så skal jeg altså til enhver tid forstå dem. Det forlanger de jo, ikke? Men så synes jeg altså også, at jeg kan stille det krav til dem, at de forstår mig. Så noget som sladderen i en lille by, er det også noget, der gør det svært at være enlig kvinde? Meget svært. Når man er alene, som jeg er, ikke? Så kan folk kun tænke i én eneste bane, og det er den erotiske. De kan simpelthen ikke tænke anderledes. De tror altså bare, at får man besøg af en mand, ja, så er det klart, at så er det bare for at gå i seng med ham, ikke? De kan overhovedet ikke forestille sig, at der er andre ting at snakke om, end lige akkurat det og mosle i seng. Du har selv digtende tryk og har faktisk fået møde til mange mennesker på den måde. Så. Ja, og det har jeg altså haft stor glæde af. Og jeg vil da hellere tage en 5'er for det digte, og så få den bredt ud. Fordi jeg har oplevet, jeg ved ikke hvor mange gange, at folk er kommet til mig og sagt, kære venner, nej, hvor vi kender det. Så derfor så tror jeg altså virkelig, de har deres mission på den måde, altså, at det er noget, der siger de allerflest noget. Vi tør bare ikke indrømme det. Og det er det, der er det forfærdelige. Vi tør måske indrømme det over for os selv, men der er slet ikke over for omverdenen. Og det er det, jeg altså gerne vil prøve på at få folk til at forstå. Men i dag er du arbejdsløs? Ja, det har jeg været nu i godt et år. Og det er ikke spor sjovt. Det var meget rart den første måneds tid, ikke? Og man tænker, nu når du da en hel masse, nu får du gjort alt det, du ikke har nået før. Men som månederne gik, så viste det sig jo altså, hvad det var for et psykisk pres. Altså økonomisk er det ikke noget større pres, men psykisk er det et meget stort pres. Det er, at man vågner om morgenen og ikke skal op til noget, det er altså ganske forfærdeligt. Og jeg kan godt forstå, at den ene efter den anden bryder sig over det. Altså det er der ikke nogen, der har brug for en. Det er virkelig så forfærdeligt, så. Vigtigt for beskæftigelsen i området er også de virksomheder, som er knyttet til fiskeriet, som her 555, der fremstiller fiskekonserves. 4, 5, 6.000, ja samtidig 7.000 fisk går mellem hænderne på disse arbejdere på en dag. Det er på akkord, og gennemsnitslønnen ligger på 28-29 kroner i timen. Det kan være hårdt for hænder, arme og rygge. Og som tillidskvinde Jenny Jørgensen sagde, det er et arbejde, man først og fremmest gør for pengenes skyld, men sådan er det vel de fleste steder. Post!
Kerteminde Valgmenighed er en af de ældste i landet. Præsten Paul Brestorff er netop blevet forstander for Rødding Højskole. Så overgiver jeg jer nu til Herren og til hans nådes ord, som formår at opbygge og at give arven til alle de hellige. Sølv eller guld eller klæder har jeg ikke begæret af nogen. I ved selv, at disse hænder har indtjent alt, hvad jeg og mine ledsagere trængte til. Jeg har vist jer, at ved således at arbejde, bør vi tage os af de skrøbelige, og I ukomme Herren Jesu ord, at han selv har sagt, særligere er det at give, end at modtage. Amen. Hvad folk tror på i den forstand, det har aldrig interesseret mig så forfærdeligt meget. Nu vil du sandsynligvis så spørge en masse gengæld, om folk kommer i kirken, de må jo tro på et eller andet. Og det er da nok rigtigt, men jeg giver mig ikke til at bore i eller spørge om, hvad de tror på. Jeg mener, som kristne, som medlemmer af en menighed, der kommer de i kirken for at høre noget. Et ord, som er tiltale. Et krav på deres liv. Og måske noget mere. Men hvad der kommer ud over det er svært at sige. Der var noget meget morsomt for et stykke tid siden. Jeg tror, det var det, der hedder Det Nødvendige Seminarium. De har lavet, det har jeg hørt i hvert fald, jeg ved ikke, om det passer, deres elever får 2 måneder fri på et eller andet tidspunkt af hele undervisningen. Og så rejser de væk, og så kommer de hjem igen, og de har lov til at bruge de 2 måneder til nøjagtigt, hvad de vil. Det skal bare være det rigtige. Men så skal eleven altså også stå til ansvar over for sine kammerater om, hvorfor var det rigtige, det som du gjorde der? Drev du den af, eller rekreerede du der, eller var du hos Abbé Pierre, eller hvad? Og det, som foregår i kirken, i hvert fald i den forkyndelse, som jeg mener lyder de fleste steder i de danske kirker i dag, det er jo da blandt andet det der med, at du har fået udleveret et liv, du skal bruge det til det rigtige. Og så må du stå til ansvar for en dag selv. Hvorfor var det rigtige? I landsbyen Rynkeby i Kerteminde Kommune startede her efter sommerferien en ny lille skole, som udtrykkeligt ønsker at være samfundsbevidst. Man cykler til skole eller bruger i princip kollektive transportmidler, og i programerklæringen hedder det, at fællesskabsfølelse, ligeværd, solidaritet, kollektivitet og respekt for al slags arbejde skal prioriteres meget højt. Okay, vi starter med fingrene ganske langsomt og håndledene. Og når det kører rigtig godt, så tager vi albuerne med. Og strækker armene rigtig langt over hovedet. Og så tager vi skuldrene med. Skolen blev dannet efter et opgør i Kerteminde Egnens lille skole om, hvor samfundsbevidst og politisk man skulle være. Der er 5 lærere til 32 børn. De får alle lige meget løn, nemlig svarende til 20 timer om ugen, mens den reelle arbejdstid er 36 timer. Prøv at begynde at bevæge ben og arme og det hele og tæer. Så er jeg rigtig æber. Og svinger armene rundt. Og bevæge fingre og albuer og De vil arbejde meget med dansk og matematik, men i øvrigt sætte projekter i gang, som kan lære børnene noget om livet uden for skolen. Og det er da også et princip, at eleverne selv køber ind og laver skolemaden. Jeg tror, det er meget vigtigt, at børnene ikke kun laver teoretisk arbejde i skolen. Man ser jo, når børn kommer ud, de ved ikke noget som helst om, hvad praktisk arbejde vil sige. De kan ikke feje et gulv, de kan ikke vaske op, de kan ikke lave mad, de kan ikke de mest enkle ting, de kan ikke købe ind, de kan ikke udfylde en ganske enkel blanket af en eller anden slags. Og det der med samfundsbevidste skolerne er i meget høj grad en ø. Man sidder i sit lille bitte klasseværelse med sin lærer, og man ved ikke noget som helst om, hvad der foregår. Det kan være, der er en hel masse spændende ting over på den anden side af gaden. Man har aldrig nogensinde været derovre. Man ved ikke, hvad ens forældre laver. Man ved ikke, hvad der foregår, når man kommer ud efter skolen. Derfor tror vi, det er meget, meget vigtigt, at man bruger meget tid på at finde ud af, hvad det er for en verden, vi lever i. Hvad det er for en by, man bor i. Derfor har vi tænkt os, at vores næste projekt skal hedde Nærmiljø. Der vil vi arbejde med Rynkeby.
hvad for nogle butikker er her, hvad laver folk, hvordan tjener de deres penge, hvor går deres børn i skole osv. osv. Samtidig så taler I også meget om, at skolen skal stræbe efter at få ambitions- og indtægts- og forbrugerræset ned, krøllet. Hvorfor skal man det, og hvorfor skal børnene lære det? Jo, vi mener jo, at det er gået i en helt gal retning. Så voldsomt et opsving, det har taget. Men netop det der, altså indtægtsræset og ambitionsræset, det er jo fantastisk hårdt for tiden. Og det er jo ikke særlig sundt for mentaliteten her i Danmark, at man sådan set er gået ind på et amerikanske forhold. Og det vil vi i hvert fald meget gerne være med til at dæmpe igen. Det betyder jo ikke, at vi skal tilbage til stenalderen, som nogen siger, når de skal være grove imod os, men det betyder, at vi skal have tid til at være mennesker, og tilsyneladende så er det jo lige ved at være for sent med den generation, der er nu, så vi håber jo altså på de næste generationer. Ja, så er Becker og Lissi på vej hjem igen efter en nat på havet. 1500 pund torsk var målet, fik vi at vide, da Becker drog afsted. Nu hørte vi i går, hvad du skulle ud efter. Hvordan gik turen så? Jo, den var god nok. Der var et par tusind pund torsk. Og 200 pund rødspætter. Men vi var de eneste, der gik fri af vandmænd i dag, så dem, der havde de andre, de havde ikke andet vandmænd. Tror du, du kan blive ved? Ja, det håber jeg. Men hvis det bliver rigtig skidt, vil du så holde op? Nej, så skal det blive slemt i hvert fald. Der er jo ingen, der ved noget i dag, som tierne er. Har du børn? Ja. Vil de være fiskere? Ja, jeg har en dreng med. Så har jeg en dreng, der er mindre, der ikke er konfirmeret endnu. Du har ikke rådet dem fra at blive fiskere? Nej, de vil jo selv. Tanken og trænde den ligger ned, hvordan kan man finde længe leve kærtemønter? Ja, jeg kunne gøre visen så lang, så hele natten skulle svinde. Men om jeg også blev ved og sang, så blev det om kærtemønter. Derfor den leve skal i vort minde stedse den by i tanken, og trænde den ligger ned, og den kan man finde et hurra for kærtemønter. Kærtemønter længe leve. Hurra, hurra, hurra. Var det godt? Det var godt. Var det rigtigt? Det var godt. Skål, gutter. Tak for musikken. Ja.